come and get it. Hallo, ja, bare sådan her. Så i dag vil jeg prøve det, der hedder Akinator. Så ja, vi kan vel lige så godt bare gå i gang. Så hvem skal vi montage? Altså det sådan set er, det er ham her, han kan gætte nærmest alt. Så lad os prøve Pac-Man. Jeg ved faktisk ikke, om han er en kvinde. Nej. Probably. Nej. Ja. Nej. Ja. Ja. Nej. Ja. Okay, det gik meget hurtigt. Nå. Så lad os lige prøve igen. Sådan. Hvem kan vi nu tage? Lad os prøve at tage Zelda. Så ja. Det ved jeg ikke. What? Nej. Nej. Det tror jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke engang. Don't know. Det tror jeg heller ikke. Oh my god. Fuck, hvor vildt. Nå. Så lad os prøve Superman. Nej, ham kender rigtig mange. Lad os prøve Garfield. Nej. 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 Yes. Ja. Nej. Ja. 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 Okay, det går meget godt det her. Lad os prøve en skuespiller. Lad os prøve Rowan Atkinson. Så nej. Ja. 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 Nej. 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 Ja. Ja. Nej. Nej. Ja. Ja. Fuck. Nej. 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 Ja. Men lige faktisk den der med en teddybjørn, det var ikke forkert, fordi at det gør Rowan Atkinson ikke. Det gør Mr. Bean. Nej. Det ved jeg ikke. Ja. Ved det ikke. Ja. Oh my god. Prøv at se, han er så sindssyg. Vi kan godt prøve lidt mere. Hvem skal vi nu tage? Vi tager Akinator. Så nej. Nej. Ja. Nej. Nej.
Nej. Ja. Nej. Lad os prøve. Lars Larsen. Så ja. Ja. Nej. Nej. Ja. Ja. Nej. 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 Ja. Nej. Nej. Det kan vi godt. Ja. Ja. Nej. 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 Det har han nok. Nej. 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 Oh, oh fuck. Probably. Nej. What? Nej. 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 Okay, vi tager en ny. Ham kender han ikke. Jeg ved ikke helt, hvorfor min mus passer sådan ud. Nå. Så prøver vi, Michael Laudrup. Så nej. Ja. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Nej. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Nej, jeg tror ikke. Nej. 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 Ja. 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 Fuck, han er vild. Så kan vi prøve som bare lige den sidste. Hvem kunne vi tage? Vi kunne tage Mikke Øgendahl. Nej. Ja. Nej. Nej. Ja. Tror jeg faktisk. Jeg ved det ikke. Kan man gå tilbage? Ja. Bare sådan her. Så prøver vi igen. Nej. Ja. Det tror jeg ikke. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Ja, det har han vel. Blink. Jeg tror. Jeg ved ikke, om han bare mener det der, at man blinker med øjet, men det hedder wink. Men det eneste engelske blink, jeg kender, det er i WoW. Der kan mages blinke. Nå. Nej, det tror jeg ikke.
Ja, det tror jeg faktisk. Nej. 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 Fuck, han er vild. Nå, men det må så være alt for i dag. Hej.